Så gutter, vi gjorde det. Vi nåede en tiendedel af 1 million abonnenter, 100.000 abonnenter og stadig voksen. At vi har nået dette nummer på så kort tid er bare fænomenalt. Jeg er bare forbløffet. Mange tak for støtten på den kanal og hjælpe den med at vokse. Jeg elsker jer. I er bare fantastiske. Ej, hvad så sammen med jer? Velkommen til den her video, mand. Jeg har ikke lavet en 100k sub special, og det er med gode grunde, at jeg er simpelthen ikke kreativ nok til at kunne finde på en. Og når jeg er modsætning så mange andre YouTuber ikke er kreativ nok til at finde på noget, jamen så laver jeg faktisk ikke noget bare for at lave det. Så i hvert fald, jeg har ikke lavet en 100k sub special, og det, jeg ved ikke, om man skal beklage for det. Der har sådan været lidt sådan, hvor man ikke lige recognize det lidt. Men nu har jeg rundet 100k på 2 kanaler, så det har jeg tænkt, okay, nu er der noget at snakke om. Jeg har også fået 100k på second. Det er også vanvittigt sygt, men jeg har fået min her i 2018. Sidste år, der rundede jeg 2 kanaler med 100k subscribers. Det er altså, det er ikke helt dumt. Det må jeg godt være lidt stolt af, Og tusind tak til jer for at hjælpe med det her. Men grund til at jeg laver video nu, det er fordi i dag, så modtog jeg den her. Og den kan jo nok godt allerede se, hvad den er. Jeg kan jo sådan set allerede godt forvente en mere på den her, fordi jeg har også min second challenge, så i teorien, så kommer der vel en ekstra tidspunkt. Lolleren. Men i hvert fald, guys, så vil jeg lave den her video her, fordi jeg ved det ikke, jeg skulle nok flex bare den her. Det er ikke det endelig derfor, jeg laver den. Der var mange, der sådan tænker, at 100k, det er jo sådan, det er drømmemålet. Det er altså, dengang man startede, ikke? Og så var, hvis man kunne nå 100k en dag, så var det jo top af poppen. Og jeg er sådan lidt, hvor kæft, mand. Det er godt nok højt sat, mand. Det er ligesom folk, der sådan forventer et 12-tal i sådan i matematik, og jeg er bare sådan, altså, for jeg over 0,2, mand, så er det jo fuld, så er det fuld flyve jo. Dengang jeg startede på YouTube, der var mit mål faktisk bare 5.000 subscribers. Det var det, de store drenge havde dengang. 100.000, det var jo fuldstændig. Det var, altså, det var PewDiePie dengang. Det var udlands YouTube. Det var slet ikke til at kunne tænkes. Så 50 eller 5k subscribers dengang. Og så bare sidde og lave Call of Duty-videoer, hvis man kunne lave det. Kæft, mand, det kunne være det fedeste i verden. Og nu sidder jeg og nærmest stort set lever af og spille Call of Duty og Fortnite på Twitch. Lave videoer til jer på YouTube, vlogs og sådan noget shit der. Og det er ikke min vildeste fantasi, troede jeg kunne også gøre. Men det kan det. Tak for jer, mand. Så stort tak til jer. I er fandme nogle konger. Nå. Ser vi her. You just done something that very few YouTube creators accomplished. Og lige et lille brev fra Susan. Der har vi den altså. 100k play button. Så hvad er det næste? 1 million eller hvad? Hold da kæft, mand. Og se, der er et spejl i den. Kan I se jer selv? Der er et kamera der. Skide smart. Så hvis det er, man ikke føler, at man er YouTuber arrogant nok i forvejen, så kan man lige have et spejlbillede af sig selv, man skal sidde og kigge på, mens man sidder og kigger på, hvor mange subscribers man egentlig har rundet. Det er sådan, ja, det er godt til ens ego, det her. Det er faktisk den nyeste playbutton. Der er jo, de har fået nogle ændringer gennem tiden, så det her, det er faktisk den nyeste. Men den er super fed. Jeg tænker, hvis vi lige kan skifte Twitch-puden ud her en gang. Få lov til at stå lidt. Sådan der. Skide godt, man. Skide godt. Men i hvert fald, guys, tusind tak for 100.000 subscribers på begge kanaler. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Og selvom min anden kanal, det er bare en reaktionskanal, skal I stadig have en kæmpe tak. Ja, for I gider se det, fordi altså, jeg forstår nok ikke, jeg forstår godt, hvorfor man gider se reaktionsvideoer. Men at det bare kan være stream highlights, som jeg kan smide op, som I nyder at se, det er pisse fedt. Så ja, tusind tak til alle jer, der har set med igennem mange år. Der er nogen, der har været her i et par dage, nogen har været på måneder, nogen har været i nu. Og tak til jer, mand. Eller man må selvfølgelig ikke glemme, hvor det var, man kom fra. Og jeg glemmer bestemt ikke, at jeg kom fra Call of Duty-tiderne, hvor man bare sad og optog sig selv, sad og spillede noget Call of Duty, og max 20, der så med på video. Det var egentlig gode tider, men YouTube, det har udviklet sig lidt siden da, og det kan man sgu ikke være andet glad for. Det kan man sgu ikke. Faktisk, så vil jeg godt lige bruge det til at indføre et lille ord, for jeg havde faktisk en lille video-idé om at skulle lave en video omkring noget på TV2, der hedder Følg mig, sådan en TV2 play-serie. Men det har jeg skrevet til TV2 om, men det må man så åbenbart ikke bruge videoklips fra. Whatever, fair. Så der faldt den video-idé lidt til jorden. Når der er så mange lidt i den serie, som der sådan lidt har det træls med at være YouTuber, influencer, det ene og det andet, fordi de synes, det er hårdt, der er alle mulige pres, og det er sådan, der er alle mulige forventninger, så føler jeg lidt, at så vil jeg sgu egentlig også godt sige, hvad jeg synes, fordi jeg synes godt nok, det er nederen af alle YouTubers, de skal sidde og sige som om, at det er noget sådan, og det er sygt hårdt sådan noget shit der. Jeg har lige fået en 100k playbutton, der er en mere på vej. Altså, dengang jeg havde 200 subscribers, så var drømmen at have 5.000, nu har jeg 100.000 på 2 kanaler. Altså, det er ikke for, jeg ved ikke, om det er for at lyde arrogant, men altså, jeg vil godt lige værdsætte det, jeg har, jeg lever altså. Det er et drømmeliv. Dengang jeg var 12, men det her, det var jo fuldstændig et drømmescenarie. Og det lever jeg lige nu, takket være jer. Og det er så fucking optur, så noget kan blive, mand. Så tusind tak til alle jer, der følger med i, hvad jeg laver, mand. Jeg værdsætter det så sygt meget, I slet ikke fatter det. Og det er også jer, der ikke har taget godt mod Fortnite-sang, mand. Det er fint nok, mand. Jeg håber, I vil se med på mit andet indhold, fordi jeg laver ikke kun sange nu, ikke? Fordi det var bare et lille eksperiment, et lille forsøg, noget for sjov, fis, i samarbejde med Universal. Så hvis I ikke kunne lide den video, hvis I ikke kunne lide en sang, fair nok. Jeg håber ellers bare, I vil følge med i, hvad jeg ellers laver i fremtiden. Trust me, guys. I'm doing this. Jeg har allerede sådan 3-4 videoer ikke klar, fordi jeg skrev dem redigeret, fordi jeg redigerer selv mine videoer på min main.
Så dem skal jeg lige redigere og smidt ud. Men der er optaget videoer. Så hvis jeg lige føler en dag, før jeg keder mig, og jeg lige føler, at der skal komme video ud, så ligger der nogen klar. Eller, det gør det ja. Men i hvert fald, guys. Tusind tak, fordi I følger med i, hvad jeg laver. Jeg har sagt det på gang nu. Jeg sætter virkelig pris på det. Tak, fordi I så med i videoen. Og tusind tak for 100.000 subscribers. Det var, jeg skulle lave en mere, fordi jeg får jo knap mere. Nogen, der har set mit ego. Det var her lige før. I hvert fald, tusind tak, fordi I så med i videoen her. Og ja, vi ses i min næste. Peace.